Hey YouTube, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en fin puzzle med Daniel. Ja. Okay, det første vi starter med, finder det. Det er rødne æg. Enten er det rødne æg eller smørpopcorn. 3. Er vi klar? 3. Jeg skal lige have det der med. Okay. Og vi har en skål her. 3, 2, 1. Hvad fik du? Jeg fik smørpopcorn. Er du allerede? For den allerede. Mm. Eller er det? Jeg har godt nok meget smør på. Ja. Ej, det er rødne æg. Det er 1-0. Og så er det den grønne her. Enten er det lime eller... Nej, det er bussemand eller saftig pære. Skal vi bytte? Skal vi? Nej, fordi... Okay, 1, 2, 3. Godt, det er bygget. Det er frugt. Ja, busmand. Jeg er godt ikke bygget. Det er heldigvis ikke så slemt. Lime. Nej, lime. Ups. Fuck, det var saftig. Det var det lidt. Okay, enten er det... Bræk eller fersken. Fuck. Bræk eller fersken. Okay, 1, 2, 3. Er det bræk? Er det? Er det dit bræk? Ja. Min er fersken. Det var godt meget bræk. Hvad gør du? Og vi har ikke lige alle din puzzle. Men vi skal have den der Vi har... rødne æg i enden der. 3, 2, 1. Nej. Nu. Hvad er det? Hvad er dit? Rødne æg. Det er så 2-0 til dig. Eller det var 2-0 til dig. Ja. Jeg så saftig bærle lige havde der sad fast. Yes. Jeg håber, det kunne en saftig bære. Er du klar? Hvor sæt. Ja, så tager vi en bussemand eller Saftig pære. bære igen. Den vi der, ikke den bytte? der, den spiser vi ikke. Jo. Jeg spiser for mitten. Skal vi ikke prøve at bytte? Skal vi prøve at bytte? Nej. Jo. Kom nu. Kan vi? Nej, er du klar? 1, 2, 3. Hvad er dit? Hvad er din? Altså, Er det stik? Hvad er det? bussemand. Det er min dog. Ja, og nu er så det. Vi har ikke flere, vel? Jo, vi har lige en rødne æg mere, så her. Nu tager vi den altså. 3,
Tag den. Der. Okay. Den er nede i den der. Hvad ses den, mand? Hvad for satan? Ja, det er to. Ja, 2, 3. Og du så den her lille bilbus challenge, og jeg vandt. Og kontakt. Sidste 20 plus like om der.